Velkommen til denne aftens ekstraordinære afsnit, der vedrører konflikten mellem USA, Grønland og Danmark. Jeg stiller nu om til min reporter Maja, som befinder sig i Washington D.C. Nu står vi uden foran et hus, og jeg står med Lars Løkke. Kan du fortælle lidt konkret om, hvad den amerikanske udenrigsminister har af interesser i Grønland? Jo, selvfølgelig. Det ligger klart på USA, som både Trump har sagt i medierne, og udenrigsministeren sagde til mødet var, at de ser Grønland som et sikkerhedsmæssigt mål, og det begrundes på, at de ikke føler, at Danmark eller Grønland i sig selv kan forsvare sig mod de indkommende trusler, der kommer fra Rusland og Kina her løbende. Ja. If we don't take Greenland, Russia or China will take Greenland, and I am not going to let that happen. Greenland should make the deal because Greenland does not want to see Russia or China take over. They don't go there. It's very far away from Greenland. And Greenland, basically, their defense is 2 dog sleds. Do you know that? You know what their defense is? 2 dog sleds. Fik du indtryk af, at USA primært ser Grønland som en strategisk partner, eller som en strategisk sikkerhedspolitisk fordel? Jo, der er jo lidt blandede intentioner, føler jeg, fordi at de begrunder jo deres interesse i Grønland med, at i og med isen smelter, så vil der komme nogle nye handelsruter, og at hele den her begrundelse med, at de ser det som et sikkerhedsmæssigt mål. Men vi har altid gjort det klart fra vores side, at hvis USA vil, kan de bare tage telefonen op og ringe og spørge, om de må indsætte nogle flere militærbaser eller således, og så vil vi selvfølgelig acceptere det. Og noget siger også, at det er mere et belæg for noget prestigepolitik, i og med at Trump har en drøm om at gøre USA Make America Great Again, hvorpå at vi måske vil have Grønland som territorium. Hej og velkommen tilbage i studiet. Jeg har nu taget eksperten Esther Jarlbød med, som vil uddybe lidt for jer. Hvordan forklarer realistisk teori USA's interesse i Grønland? Jamen ud fra realistisk teori, der kan man forklare USA's interesse i Grønland grundet de her relative magtressourcer. Grønland er jo et strategisk sted, det er sikkerhedspolitisk centralt for USA, og så er det jo også de her strategiske hensyn i forhold til dets placering, der er gode for USA. Mm-hmm. Hvorfor er det, at USA er så interesseret i Grønland? Jamen som sagt, så har det den her geopolitiske placering op i Atlanterhavet tæt på både USA og Rusland. Og man mener også, at det vil være et godt sted at have de her missilbaser, missilforsvar, ligesom Thulebasen, vi allerede har deroppe med USA's interesser. Og derfor så ligger det bare en placering godt i forhold til indsejlingen til Atlanterhavet fra Rusland af. Kan du fortælle lidt om, hvad Danmark har gjort for at opruste i Grønland? Jo, vi har investeret 40 milliarder danske kroner cirka i en masse midler, som endnu ikke er på plads, men er i gang med at blive bygget. Som for eksempel nogle skibe og en masse overvågning, så vi kan se lige så snart der vil komme nogle trusler fra Rusland og Kina. Derudover så har vi investeret i Sirius Petroleum, hvilket er den danske militærenhed, der er deroppe og patruljerer, hvilket Trump også har sagt i medierne, hvorpå han sagde, at det eneste Danmark har gjort er at få en mere slædepatrulje, hvilket ikke er rigtigt. Men det er rigtigt, at vi har investeret i Sirius Petroleum, i og med at vi har investeret i, at vi nu kan sende de her slæder ud fra luften med faldskærm, i stedet for at de skal løbe ved hjælp af hunden. Ja. Vil du sige, at Danmark og Grønland står stærkt sammen i den her turbulente tid? Jo, jeg vil sige, at eftersom vi har fået en masse pres udefra, så har vi virkelig set, hvordan fællesskabet mellem Grønland og Danmark det blomstrer. Ja, tak. Tror du, at USA's interesse i Grønland er et tegn på et stormagtsspil, og har det noget at gøre med ressourcerne, der befinder sig på Grønland? Jamen man kan jo sige først og fremmest, så er det en stormagtskonkurrence, der sker i Arktis. USA vil jo gerne have de her relative magtressourcer, de vil gerne forøge deres hårde magt, det vil sige de her økonomiske og militære kapabiliteter. Det vil sige, de vil gerne øge de her ressourcer, og det gør de ved at få fat i Grønlands område. De vil ligesom gerne placere dem selv centralt i forhold til Kina og Rusland, som sagt er de her stormagter, hvorimod USA jo er en supermagt, og de vil på den måde gerne øge deres egen magt. Ja, og så i forhold til naturressourcerne kan man også sige, at der er mange af de her sjældne jordarter, naturgas og olie på Grønland. Og for at øge de her relative ressourcer, så handler det om at få en større økonomisk kapabilitet, og det gør man ved at få magt over de her områder. Ja. Lars Løkke, må jeg ikke lige stille et sidste spørgsmål? Og det er bare et sidste spørgsmål. Et sidste. Nej, men jeg skal bare lige spørge dig om noget. Nej, men det er meget vigtigt.